Vi lever vores liv omgivet af fugle. I Norden har vi altid brugt fuglene til at tage varsler. De er et sprog, der ligger indlejret i os. Et sprog, vi kan vække til live igen. Der var engang en kvinde. Hendes søster er blevet revet ud af verden for at ligge i reden hos fuglenes dronning. For at finde sin søster må hun forvandle sig til fugl.